Hvad? Det våben, jeg starter med, er det bedste våben, jeg har. Er det? Ja. Men jeg bruger den eneste stamme, jeg har fundet indtil videre. Eller, du gav mig den. Ja, det er det. Vi tjekker. Okay. Jamen, er du klar til at skyde ham der? Hvem? Ham der. Jeg fik ham. Jeg hejser bare et eller andet. Jeg kan snart hejse ind igen. Det var 1, 2 og 3. Eller han døde ikke, men han er fandme lidt liv. Op med dig, sådan der, dræb. Der er altså en lige herovre, Benny. Get the fuck over here. I'll get the fuck over here. Sadans! Taler jeg ved dig? Nej. Nå, det er fordi, når jeg gør det, så begynder jeg at tale jo. Jeg har en stor skud mig. Jeg skal bare prøve det på mig. Jeg ved godt, du har vundet ikke. Det ramte ikke dig. Jeg skød ikke gang efter dig. Nå. Hvad er nu en? Stil lige herover. Hvad? Nå, det er lige meget nu. Hvad er det, skal? Bare lige stille det herover, så du springer i luften. Sådan lidt for sent nu, når jeg har sprunget. Utalet. Gå ind og åbne det. Hvad? Åbne det. Der er ikke noget i. Udover en lort. It's quiet. Atlas! Jeg har fundet Atlas. Har du? Ja. Også Atlas herovre. Atlas, er det egentlig ikke et computerfirma? Atlas? Atlus? Nej, Atlas. Jeg ved ikke Atlus. Atlas. Der er Atlas. Det er... Er der et firma, der hedder Atlas, som laver spil? Det ved jeg sgu da ikke. Device deceive you, an illusion fools you are. Hvor fanden er du henne? Jeg løber heroppe og ovenpå. Videre. Og vi lader en mand. Nu er jeg ondt, fordi jeg kaster granat. Oh, fuck, det var au, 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 au. Kan du brænde dig? Det er sådan noget grønt noget. Ja, det kan jeg godt se. Kan du se ham? Kan du ramme ham? Jeg ved ikke, hvor fanden han er. Der! Kan du se ham? Nej, jeg lægger heldigvis igen. Jeg har sat det lidt på laveste. Er din FPS, du lægger? Ja, jeg er på 7. Framerate. Det er din computer, var rigtig fremtidssikret. Der er han. Det er en processor, Peter. Det. Mange ting har du åbent i baggrunden.
på det venstre. Et par. Ja, men så du ikke den ned. Luk lige steam. Ja, det kræver så set for meget. Hjælp ikke. Jeg tror faktisk, jeg lægger mere nu. Lægger mindre? Jeg lægger mere. Jeg kan lægge mindre. For fanden, jeg lægger. Og det gik. Åh, det går så. Fuck. Men du skal lige passe på, hvor du går hen derop. Det er jeg faldt ned. Er der den her framerate her? Hvad er det her for noget, altså framerate? Jamen, hvad har du din indstilling sat på? Smooth 22-62 FPS. Hvad med den der, altså framerate har jeg sat på unlimited. Er det godt eller går? Altså, hvad sådan, man kan sådan så højt som muligt. Det der antiscopic filtering. Sæt det så langt ned du kan. Ned og ikke op. Altså hvad for en? Antiscopic filtering. Den er off. Ja, den skal være der. Bullet decals. Altså jeg har sat alt sammen på low eller off. Jeg ved det. Jeg ved fandme ikke, hvorfor det er, du lægger. Jeg lægger nemlig ikke. Du må nok bruge game booster. altså, har du lagget det i sin starten, eller hvad? Jeg ved ikke, vi skal kun combat, så hvor lækker det i helvede til. Jamen det finder der mange fjender rundt om der. Det er en processor. Kan du lige komme ned igen? Ja. Ja, der er... Lige sådan et sted, vi mangler, fordi at ham der, den dumme Claptrap, han ikke lige var med. Vi har bare dræbt nogen, hvor vi mangler. Altså, det er jo utroligt, hvor langt jeg kan hoppe. Altså, jeg hoppede helt ned i... Jamen, det gjorde jeg også. Altså, længere ned end det her, hoppede jeg ned. Løfte et laptrap. Så. Stairs? I can't climb stairs. Let's find another way up. Ooh, a crane. Find the control. I'll wait here. Vi drabte alle sammen her. Spørg Andreas, så man kan spille det her. Det er det. Ja. I morgen i skolen, der hjælper de alle sammen med at downloade det her lort.
For det er ikke så svært nu. Men det eneste jeg lige tænkte på, det der med internet, altså du ved, join andre server. Ja, ja, men jeg forstår heller ikke, hvordan fanden. Altså jeg gætter på det, fordi at, jeg havde glemt at slette det der, du ved, det der med 5 point, og så jeg joinede lige med det samme dig, altså. Ja, men det er det. Ja, så ved jeg det ikke. Nu lægger jeg ikke så meget. Eller jeg vil ikke give, altså 16 fraps, det er altså, det er sådan noget, jeg lige kan spille med. For fanden, jeg dør. Seks HP. Åh, der blev spundet i luft. Ja, der er en, der kan dræbe. Der er noget liv herovre. Nej, han har ikke lige med brug for. Nej. Jeg skal lige lade os plukke ham her. Der er et toilet herovre, som du gerne lige må åbne. Dæmon først. Om det er herovre. Jeg siger stadig dæmon først toilet. Åben Pandoras box fik jeg. Der er en anden dør der. Jeg må fortælle, fuck, tager du to alle pengene? Nej, jeg gjorde det. Jeg tog skjoldene, hvis du vil have dem. Okay. Er der nogen gode nogen? Der er en, der giver lidt mere skjold. Og en på 157. Ja, det er den. Det er jo ikke brugende, jeg har en, der er bedre. Kæft, man, det gik hurtigt. Jeg nåede lige at komme og trykke på den, der var han om. Nu begynder det blive nat herinde, eller? Nat? Altså, skiftes det sådan dag og nat? Ja. Altså, jeg synes, det er sjovt lige med, hvor dårligt jeg kan røre på fingeren, så kan jeg fandme stadig ikke se forskel på det. Nej. Det kan være, du skal gennemsætte spillet, men... Det er ikke, det nej, men jeg tror det er fordi, at altså jeg gætter på, at det er sådan, at der er sådan et små nummer, men det er fordi, altså jeg kan bare ikke se det. Jeg har ingen lag overhovedet. Det kan jeg ikke forstå. Ja, jeg kan godt forstå, men... Get her! Åh, det er Captain Flynn. Det lægger ikke nu. Overhovedet. Hvad har du gjort? Jeg ved det ikke. Jeg ved, om det er fordi, der ikke er så mange fjender endnu, eller... Ja, nej, jeg tror, det er fordi, at den skal lige indlæses. Det er, når hver gang vi kommer til et nyt sted, så skal den jo have indlæses. Så lægger du ikke. Åh, nej. Send. Kan du skyde Flint deroppe? Ja, jeg står og skyder ham. Okay, nu sætter jeg ham lige højere op. Kan jeg ikke skyde hans hoved, eller hvad? Når jeg gør det der, eller hvad? Nej, det er fordi, man kan ikke bare ramme hans hoved, altså. Jeg kan da på det, at han har stået skjold på det. Han har hjelm på. Så dukker ham der, altså. Ja,
Jeg skadede ikke sin 48, altså jeg kan ikke skade ham mere. Der kommer han.